Ja, vi skal prøve at se på en eksamensopgave fra 2010, som handler om en massespektrum. Og opgaven går ud på, at man har sådan et system her, hvor man har to halvkugler, eller halvcylinder. En på den ene side og en på den anden side, hvor radius er den. Midterste cylinder, den er 89 cm, og radius af den yderste, som er på 91 cm. Og i det system, der tager man en ion. I det her tilfælde skal vi se på isotop 14, som er udstyret med en enkelt positiv ladning. Det sender man så igennem det her system. Når det bevæger sig igennem systemet, så skal det så blive afbøjet, fordi der tager noget mere opgave. Fordi der er et elektrisk felt fra den yderste af de her to koncentriske lænder, og så ind til den eneste. Det vil sige, at den positivt elektrisk ladede nitrogenion er udsat for en kraft, der peger ind mod det fælles center. De her to cylinder. Og der skal vi så prøve at finde ud af, hvor stor skal den kraft være, for at partiklen bevæger sig rundt i den her halvcirkelbevægelse, sådan at den kommer ind herover og lige præcis rammer ind i gangen på den anden side. Og så skal man så finde ud af, hvor stor skal det her elektriske felt være. Og til det formål skal vi bruge lidt viden fra tidligere, blandt andet noget om cirkelbevægelser. Så skal vi se noget på elektriske kræfter, eller og så til sidst Newtons anden lov. Vi skriver også lige lov til sidst. Og de formler, vi skal bruge fra cirkelbevægelser, så er der følgende sammenhæng med hastighed. En partikel bevæger sig med, og så radius af en cirkelbevægelse gennemfører, og så vinkelhastighed. Det er sådan en gennemgang, eller en sammenhæng, vi havde fat i første semester. Tilsvarende så er der også noget med accelerationen. Og en partikel udsat for en cirkelbevægelse, det er lige en R, så en omega i anden. Så det er de her to former, vi skal bruge. Udover det, så skal vi have styr på de elektriske kræfter, der virker. Lige nu tager tænker vi kun størrelsen på dem. Så kraften på en partikel med ladning Q er givet ud fra det elektriske felt. Hvis du bare tager Q gange med et elektriske felt, og så er noget med kraften. Og til sidst så har vi Newtons egen lov, der siger, at kraften på et objekt, det er lige med massen gange den acceleration, som objektet viser. Og det der sådan lidt af ideen, det er, at vi starter med